Blodets kredsløb er delt op i 2 forskellige kredsløb. Man kalder det ofte det store og det lille kredsløb. Det store kredsløb omfatter hjertet og hele kroppen, eller hele kroppen bortset fra lungerne. For det lille kredsløb, det er lungerne og hjertet. Det store kredsløb, det starter i venstre forkammer og kører ned i venstre hjertekammer, hvor det så forlader hjertet via aorta og går gennem kapillærer ud i hele kroppen og forgrener sig i mindre og mindre år, ja, med det formål at få blodet ud i alle celler i hele kroppen. Herfra går det gennem vener og op til hjertet igen via højre forkammer og ned i højre hjertekammer, hvor det så forlader hjertet i lungearterien, som så er afiltet blod. Efter det har været rundt i hele kroppen, så er blodet blevet afiltet, og så skal det op til lungerne igen for at blive iltet, og det gør det gennem lungearterien. Og derved fortsætter kredsløbet. Yes, og grunden til, at vi har brug for et kredsløb, er, at vores celler har brug for mad og ilt, det der skal dannes energi i kroppen. Og samtidig skal de også bruge kredsløbet til at komme af med vores affaldsstoffer, som kan være vand og kuldioxid. Og hjertet er så nødvendigt, da det er fabrikken bag det hele kredsløbet. Og hvis vi ikke havde hjertet, ville der ikke kunne være gang i blodet. Det vil sige, at der ville ikke kunne komme nogen mad ind, og affaldet ville ikke kunne komme ud. Pisse godt. Yes. Peace out. Peace out, homies.